Så jeg gør det der nu. Skal vi se, om vi kan få det på. Prøv lige at sløve den ned, ligesom den anden, for at se, om der kommer noget lyd på. Det kan ikke være rigtigt, det der. Det er det der, man, der har sådan en stor effekt på mig inde i min egen lejlighed. Jeg kan godt sige, at det er alle lejlighederne hernede, der er rettet ind mod min, og I kan høre det der. Den siger åbenbart bip, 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 rigtig hurtigt. Når jeg slår videoen ned, så siger den bip, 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 ligesom en ubåd.